Jamen, vi står her i Mindeparken uden for Aarhus med slottet i baggrunden. Aarhus Kommunes Naturforvaltning renoverer monumentet i Mindeparken her. Og Birk og Krogbo, som jeg kommer fra, er rådgiver. Det gjorde vi jo, fordi vi stod med en lidt speciel sag, hvor vi skulle have renset nogle gennemsivninger af kalkstenen. Og kalksten, det er jo lidt specielt materiale, fordi det slet ikke tåler syre. Så vi skulle finde en metode, som var skånsom, som ikke skader kalkstenen. Og der har vi jo sådan overvejet lidt, hvad vi nu skulle gøre. Og så var det jo den her mulighed med tøris. Den skulle prøves. Og der har det vist sig, at tørisblæsning, det er en god løsning, som er skånsom for monumentet. Der er ikke nogen skader på kalkstenen, som det ellers ville have været, hvis man havde brugt for eksempel syre til afrensning eller nogle skrappe rengøringsmidler. Så tørisblæsningen, det er i hvert fald en god løsning til at rense de her gennemsivninger af, der har været på de her kalkstensblokke.